Jeg har lavet gymnastik i hele mit liv, men jeg har udviklet mig sindssygt meget på Stabi. Jeg har også lavet gymnastik lige siden jeg var helt lille, og så her de sidste 2 år, der har jeg gået til rigtig meget rytme, med hvilket jeg så også tog på Stabi for, og er blevet meget bedre til. Jeg har lavet gymnastik næsten hele mit liv, men jeg føler stadigvæk, at jeg er blevet udfordret på Stabi. Og jeg har lavet meget lidt gymnastik, før jeg startede på Stabi, men starten var det lidt svært, men det er meget bedre nu, og jeg har udviklet mig helt vildt. Det fedeste ved at lave gymnastik, det synes jeg personligt er, når man har landet det der fede spring, og publikum de bare brød og jubel. Ja, jeg vil også sige, at det fedeste ved gymnastik, det er alle de opvisninger, der er. Og så selvfølgelig, fordi jeg elsker at danse, så er det også mega fedt. Jeg synes, det fedeste i vores opvisning, det er vores fælles koncept, hvor alle bare giver den maks gas sammen. Jeg synes også, noget, man skal lægge mærke til, det er hvor, i drengkonceptet, hvor Jesper han bliver kastet op og laver en tattoo. Jeg glæder mig primært mest til drengkonceptet, fordi jeg synes, vi har en sindssygt god energi, og man kan bare se på de forskellige tilskuere, at de egentlig synes, det er mega fedt. Det, jeg er allermest spændt på ved vores opvisning, det er, om jeg kan køre den trippel. Det, jeg er mest spændt på, det er, at om folk de kan lide det. Jeg valgte Stabi Efterskole, fordi vores lærere de er sindssygt gode, og hvis man for eksempel kommer for at gerne vil springe, så kan man bare, altså, så kan man virkelig udvikle sit potentiale. Jamen, grunden til, at du skal vælge Stabi, er fordi vi har et utroligt godt sammenhold, og vi er rundt og laver en masse opvisninger, og så kan du selvfølgelig også lave en masse andet sjov på Stabi. Jeg er enig med Veronica. Det er opvisningen. Det er helt klart det fedeste. Det styrker sammenholdet. Max. Du skal tage på Stabi, for vi har nogen. Rød en hose her.